Stick, Trick Nummer 2. 1, 2, 3, 4. Den består af først de der 5, så de 5, de der hurtige. Og jeg siger 1, 2, 3, 4, 5. Og så er der lige venstre ekstra. Og de der 1, 2, 3, 4, 5, der kommer der lidt langsommere. Den har jeg haft. Den har jeg bare haft hurtigt. Så vi har så 1, 2, 3, 4, 5 og kast. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Den kommer to gange i alt. Og så kommer den tredje linje, der siger den 1, 2, 3, 4. Den har vi altså haft før. Og så kommer der 1, 2, 3, 4. Der kommer lige sådan en ekstra. Så den siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og den sidste linje, der laver jeg et slag med venstre hånd. Jeg kaster den helt, og en slag med højre, og jeg kaster den helt. Og så siger jeg 1, 2, 3, 4. Der er altså fire slag. Så de sidste to linjer siger 1, 2, 3,